Jeg må sige, det er en helt fantastisk følelse at stå her i Spanien på sin fødselsdag. På hvilken fødselsdag? Det får jeg en gammel kartoffel. Ej, ej, ej! Den kan godt være min taske, Allan. Jeg tror, der er en, der står på. Velkommen på pensionen. Nu står en tog og kigger heroppe og tænker, hvad er det for en bleg dansker, og hvad laver hun? Ønsket sig i år med dejlig chokolade og kager til fødselsdagen. Kan du ikke lige vink? Er du frisk? Nej. Er du klar til kaffe? Ja. Hva? Kommer du op nu? Ej, Ellen har så for så meget hyggeligt. Og gave? Nej. Det får jeg en gammel kartoffel nu. Så tusind tak. Hvad er det? Det sendte jeg ikke på filmen, der er bestemt med. Hvor står du? Tillykke med fødselsdagen. Ej, hvor er det hyggeligt at have fødselsdag i Spanien. Og vejret bliver sikkert også godt. Det er så godt. Ej. En pakke til. En pakke, en pakke. Ja, det er tillykke. Michelle, her er super dejligt og fødselsdagskram for mig. Lad os lige stå i. Ja tak, let's go nuts. Og fryse min fuser hernede, så det er jo bare perfekt. Tusind tak, Helle. Nej, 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 så nu. Er det så gaver for dig, baby? Mhm. Og jeg besøger, at jeg har fået Allan. Jeg har fået 2 batterier til en kamera og en batterioplader. Fordi jeg skal altid oplade via kabel til kameraet. Og så er det bare så træls, når den løber tør på batteri, så har jeg ikke noget skift med. Så nu slipper I aldrig fra mig her. Er det ikke dejligt? Det er jeg virkelig glad for. Tusind tak. Nu flærer han sammen så også med en dansk, der bliver delt med godt nok lige fyret op for høstdagen hernede. Ja, så jeg blev rigtig forkælet her fra morgenen af. Og jeg må sige, det er en helt fantastisk følelse at stå her i Spanien på sin fødselsdag. Jeg bryder mig ikke så meget om det der med at være i fokus hele tiden. Så er det ikke på min fødselsdag og til jul, når man skal pakke gaver op. Jeg synes, det kan være lidt angstprovokerende, fordi viser man egentlig nok, hvor glad man er for sin gaver. Men jeg er simpelthen så taknemmelig over, at Allan han gør så meget ud af morgenen. Med lækkert morgenmad, flag og hygge og gaver hjemmefra. Det er simpelthen så fantastisk. Jeg fik jo batterioplader og 2 batterier, så I slipper aldrig fra mig. Jeg bliver en permanent del af YouTube nu. Nu kan jeg nærmest optage non-stop, uden at min kamera går ud, hvilket jeg har manglet rigtig meget. I dag der skal vi op og se en monument, jeg gerne har vel set et stykke tid. Det hedder Columbus et eller andet. Men det er i hvert fald et monument til ære for Columbus, som en amerikansk kirurg, tror jeg det var, jeg har opført. Han er simpelthen elsker at komme på ferie hernede, og så har han tænkt, jeg skal lave noget hernede. Og det var så et monument. Det er et slot, men man kan ikke bruge det, så det er egentlig bare et monument. Og så skal vi en masse andre hyggelige ting i dag, så det glæder mig rigtig, rigtig meget til. Og nu står Antonio og kigger heroppe og tænker, hvad er det for en bleg dansker? Og hvad laver hun? Hvorfor snakker hun ind i kukkassen? Det er der ingen, der ved. Alle taler om det. Det er simpelthen så dejligt vejr. Så ja, nu står Allan og venter. Og så er vi klar til at tage opdagelse. Jeg troede lige, du havde lukket mig ud. Men ikke på min fødselsdag, vel? Nej, det var aldrig. Aldrig? Nej, på min fødselsdag. Så ja, vi er klar til at tage opdagelse. Thank you.
Den var lige med mig. Okay, der løber sådan en her. Helt rundt herinde. Den skal jeg få. Jamen, så går den vilde jagt i gang jo. Den kan godt være min taske, Allan. Se, det er ligesom mig. Jeg prøver, du ved, at blive en del af samfundet, og så gemmer mig alligevel lidt. Den er vildt uimponeret. Der er en, der landte i mit hår. Det behøver de faktisk ikke. Men man skal være liberal, hvis man skal der. Vi skulle have noget at spise, og så kom vi ind i så et super crowded place, så vi har kørt forvildet omkring eftermiddag. Så nu kører vi ud af det center, jeg var ude i går. Køber hyggebukser til aftensmadshygge, og så skal vi dele med have en burger. Allan, jeg elsker dig så højt. Jeg elsker også dig. Michelle er sød og flot og pæn. Så? Ja, er du klar? Nej, vi skal lige have håret op, fordi så ved man, at man klarer et kage. Se, alle mine sidder for den her flotte kage til mig. Er den ikke flot? Mhm. Og vi prøver at tage nogle billeder, jeg ligner sådan en skræmmende mand. Der har en eller anden, du ved, kronisk betændelse midt i panden, eller hvad det er, altså ikke særlig køn. Jeg synes, det bliver godt. Men nu skal vi puste ud. Eller skal vi skære en stykke kage først? Ej, du prøver at blæse ud. Så må man ønske. Yes. Jeg skal tænde noget lys. Ja, gør det. Så er vi klar til at skære det ud, og så se, hvad der er alle, der har købt. Hvad tror du, der er en, der står på? Jo, no. En VVN. Velkommen på pension eller et eller andet. Vi må have det oversat. Nu er det i hvert fald gemt. Mm-hmm. Okay, er du klar? Mhm. Jeg tror, det er sådan noget mus. Det er sådan noget chokolademus. Du får lige det første stykke. Er det mus? Jeg tror, det er en rigtig sød chokoladestas. Det er jo perfekt til mig. Sød chokoladestas. Hvis jeg var en kage, så ville jeg sådan en whoopty. Det er godt nok sådan noget lækkert mus. Og hvad er det her? Det blå der. Tror du, det er chokolade? Mm. Det er sådan noget hvid chokolade. Noget hvid og blå selvfølgelig. Vil du prøve? Prøv smagen. Okay. Det der fondango. Fondango. Ovenpokker. Det er svært at komme i vim. Prøv lige. Åh, det dufter ligesom bare kakao. Kan det godt spises? Det smager ligesom bare kakao. Hvordan har de gjort det? Mmm. Den kommer man til at spise selv. Der var en, der var dobbelt så stor, men indjørningen på Allan sagde, der må han lige være købt med, så sagde jeg, tror ikke, vi får det spist, Allan. 1,4 kilo chokoladekage. Det tror faktisk måske godt, vi kunne have gjort. Mmm, vil du også have noget? Ja tak, det må vi godt sige tak for nu. Tak for nu. Så om du også kan lide den. Er den ikke lækker? Åh, det kan godt gå. Åh, det kan godt gå. Nu vil vi nyde en god kop kaffe og måske lidt stykke kage til, og kig på den fine pejs. Og så vil vi hænge vasketøj op. Men så vil vi til gengæld også lige se en film og hygge os. Tak for i dag, og tak for en dejlig fødselsdag.
Selv tak. Hey, har du drukket øl? Mhm. Hvornår? Jeg står i bad. Nå, okay. Hej. Chokolademousse.